Goddag. Goddag. Hej YouTube. Og i dag er vi tilbage efter et lille teknisk problem. Men det der sagde en lyselukker, der er mit Skype. Ja, bare et lille problem, ikke? Ja, lille bitte problem. Men jeg elsker smoothies. Hvad drikker du lige nu? Smoothies. Og nu har jeg lille YouTube, jeg går lige ned og tager en cola. Ja. Gør han nemlig. Det er lige, hvad han gør. Så løber vi for mit liv. Help me. Hvordan spiller man det her spil? Ja, det kunne jeg ligesom godt tænke jer at vide måske, hva'? Ja, YouTube, det kunne I sikkert gøre. Ingen må se mig. Jamen, skyde dem med sådan noget. Det var ikke så godt, det der. Så er jeg tilbage. Det var ikke så godt, André. Jeg blev opdaget. Help me! Hvad spiller du? Ghost Recon. Stod vi. Så Nå, tabte Ghost vi. Recon. Yep. Tom Clancy Ghost Recon for Hvad True mission er Soldier. du nået til? Spiller du multi eller kampagne? Kampagne. Hvad er mission? Ja, tigerstøv. Hvad? Tigerstøv. Sidste. Tigerstøv. Nå. Den er helt vildt irriterende. Man må ikke blive opdaget. Nå, jeg så nogen der, de er pisse irriterende. Fordi det er det der med, at man ikke må blive opdaget. Jeg er bare rigtig god til at nakke folk. Ja, og så også det der, nak alle sammen, uden du bliver opdaget. Du skal nakke dem, uden du bliver opdaget. Det kan man da næsten ikke. Mm-mm. Men mindre man bruger sine droner. Nej, nemlig. Men hvis der er sådan, der Med dronen, der har du en god chance for at blive opdaget med den jo. Det er jo næsten så kan du også lige præcis, hvis du er ved at blive opdaget, lige fjerne den. Jeg skal lige bruge min drone, så se hvad der sker. Bitchesne. Oh my god, shit. Advarsel. For helvede! Nej, jeg kan ikke flyve højere op. Kan du ikke? Nej. Haha, ja. Lad os lige se, hvad jeg drikker. Ja, hvad? Stakkels dig. Du får ikke noget liv. Jamen, jeg har heller ikke brug for liv, altså. Jeg har en computer, ikke? Det er liv nok. Det er præcis det, der tæller. Det er jo netop altid det, der tæller. Yep.